Første verdenskrig. Europa har i mange hundrede år bestået af selvfølgelig større lande som England og Frankrig, men også mindre og selvstændige lande. Dette sluttede dog i slutningen af 1800-tallet, hvor at Europa blev kortet ned til et par få, men til gengæld stærke lande. Der blev til gengæld også mange spændinger mellem de her lande og dårlige relationer, og det gjorde, at alliancer blev lavet på kryds og tværs, og landene brugte enorme summer på hære. Europa, det var sat til at komme i en eller anden stor krig. Og det, der udløste den her krig, det var så, da kronparret af Østrig-Ungarn tog på besøg i byen Sarajevo i Bosnien-Herzegovina, som Østrig-Ungarn havde annekteret for en tid siden. De blev til gengæld myrdet af en serber. Det blev Østrig-Ungarn lidt sur over, så de forlangte en hel masse ting af Serbien. Serbien sagde selvfølgelig nej til alle de her ting, og derfor så erklærede Østrig-Ungarn krig mod Serbien. Men hold så lige fast her, fordi Serbien var allieret med Rusland, som derfor blev trukket ind i krig. Men Østrig-Ungarn var allieret med Tyskland, som så kom ind i krig. Men Rusland var allieret med Frankrig. Så der var allerede optegnelsen til en ret stor krig. Men Tyskland vidste godt, at de ville få problemer, hvis de skulle kæmpe en krig på to fronter. Derfor så ville de prøve at tage Frankrig ud hurtigst muligt. Men Frankrig og Tyskland havde, som sagt tidligere, brugt rigtig store summer på hære, og grænsen mellem Frankrig og Tyskland var stærkt befæstet. Derfor valgte Tyskland at gå igennem Belgien. Det var ret dumt, fordi at på grund af, at Belgien var et neutralt land, gik England derfor ind i krigen for at beskytte Belgien. Angreb det slog fejl, og Tyskland de blev nødt til at trække sig tilbage og befæste sig. Derfor så trak det sig ud til en lang skyttegravskrig på Vestfront. Over på Østfront til gengæld, der var der blod. Russerne startede med at nakke Østrig-Ungarn ret hårdt, men så kom tyskerne så, og ja, der var rigtig blodig kamp derovre. Til gengæld så var der ikke så meget skyttegravskrig. Mange lande fra hele verden over sluttede sig til i krigen. I 1917 kom Rusland dog i problemer internt, da der opstod en stor borgerkrig. Den her borgerkrig endte med, at bolsjevikkerne, også kendt som kommunisterne med Lenin i magten, i 1917 kom Rusland dog i problemer. Især internt, fordi at der var borgerkrig i Rusland på det her tidspunkt. Bolsjevikkerne, også kendt som kommunisterne, overtog magten der. Og de har en meget kendt person ved navn Lenin, var derfor i ledelsen. Han ville dog gerne kunne fokusere på at vinde den her borgerkrig, så han udlod rigtig store landområder til Tyskland, for at Rusland til gengæld røg ud af krigen. Det sagde Tyskland til gengæld ja til, fordi at det betød så, at han kunne trække alle sine soldater over på Vestfronten imod Frankrig. Dog så nogle måneder senere så sluttede USA sig til krig på de allierede side. Det tegner sig allerede til, at Tyskland ikke havde så stor en chance, og lige så stille så løb simpelthen tør for tropper. England havde kolonier over hele verden, hvor de kunne blive ved med at trække soldater ind. USA sendte op mod 10.000 tropper hver dag. Og alle Tysklands allierede var en flok svæklinge, som tabte hver for sig. Så det sluttede så med Versailles-traktaten i 1918, hvor at Tyskland fik skylden for krigen. De skulle afgive landområder, betale enorme pengesummer, og ja, det var en ydmygelse for dem. Østrig-Ungarn, det blev under krigen splittet til en hel masse forskellige lande, og det osmanniske rige, det ophørte helt med at eksistere, og mistede noget land, og hedder nu Tyrkiet. Første verdenskrig.